Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, så står jeg så sammen med en artist her. Hvad hedder du? Jeg hedder Anders. Anders, hvad er det, du er i gang med at lave lige nu? Jeg er i gang med at lave noget cirkus lige nu. Diablo hedder det. Mm. Og så... Ja. Så er jeg frivillig her i år, faktisk, okay. Som jeg glæder mig meget til. Ja. Der er nok ikke så mange mennesker lige nu, men jeg håber, de kommer. Ja. Ja. Men ikke de kommer, når der kommer noget musik? Jo, det håber jeg da. Ja. Har du fået gang i den der tur? Ja. Hvad synes du om at være med til festugen? Jeg synes, det er meget spændende og interessant. Der sker rigtig mange aktiviteter, som jeg også har været med til. Så det glæder mig, at der er gang i Aarhus. Og, ja. Hvad laver du af til dagligt? Jeg går i skole, og så laver jeg cirkus til dagligt. Okay. Ja, frivillig cirkus. Okay. Og så spiller jeg fodbold og sådan noget, ikke? Mm. Ja. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, ja, så spiller jeg fodbold, og ja, sammen med venner, ja. Og så her det sidste, hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Den er svær. Den er meget svær. Jamen... den er svær. Jeg tror ikke, jeg har noget. Vi siger tak, fordi du... Undskyld, det er måske at se en masse glade mennesker. Ja. Det var godt. Ja. Så vil du være med. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.